Synes du, der er nok offentlig transport? Vi har været ude og interviewe folk, primært unge, for at høre deres mening om offentlig transport. Mange mente, at det var alt for dyrt, og for at flere vil køre offentlig transport, skulle det være langt mere tilgængeligt og billigt. Alle, der deltog, var enige om, at CO2'en ville blive formindsket, hvis flere kørte i offentlig transport. Her er spørgsmålene. Spørgsmål nummer 1. Synes du, der er nok offentlig transport? 5% svarede ja, 56% svarede nej, og 29% svarede ved ikke. Hvad tror du selv, vi kan gøre for at få flere til at bruge offentlig transport? 11 svarede ved ikke, 22% svarede flere muligheder for offentlig transport, 33% svarede lavere priser, og 33% svarede at køre til tiden. Spørgsmål nummer 5. Synes du, der er nok info på de forskellige stationer? 30% svarede ja, og 70% svarede nej. Hvem tror du, der bruger offentlig transport allermest? 14% svarede ældre, 43% svarede alle, og 45% svarede unge. Drop din bil og kør offentlig transport med stil.